Den ser ud motoren, når den står i tomgang, og man nu kan se ind til variatoren og koblingen. Så man kan se her, så kører det hele meget godt. Hvad hedder det? Der bliver klaget over den lille syngende lyd, som man kan høre fra motoren her. Hvilket bare er, fordi at tingene er helt ny og går lidt stramt. Og det vil aftage, som motoren den bliver mere tilkørt. Men hvad hedder det? Det er sådan her, den ser ud, og den kan jo snilt holde i tomgang, som man kan se. Og giver man gas, ja, så vil den fremad. Så meget som en standard motor nu vil fremad. Det her, det er så den her motor, standard motor, som jeg havde solgt. Og der er lavet alt det her på styr omkring, hvad hedder det. Da jeg fik motoren tilbage i forbindelse med min 14-dages garanti, kunne jeg jo konstatere med det samme, at cylinderkittet det var fuldstændig smadret. Hvilket jeg gjorde samtidig med personen, som havde købt den, var der hos mig. Cylinderen den har i hvert fald opsat sig. Du kan godt prøve at mærke herinde, hvor en dyb rist er der nede i. Det er jo klart, hvis det er noget, der kører skæv. Jamen nej. Den her stempel, det sidder jo inde i den her, den kan jo ikke køre skæv. Nej, men hvorfor sætter det sig så? Det burde det. Jamen altså, noget det kan sætte sig, for eksempel når man kører for tynd for lidt olie, eller for tynd benzin, så der ikke er nok, hvad hedder det, sådan for meget luft i benzin. Jamen det har vi fået tjekket. Ja, det kan jo se. Hvor jeg fremviste, hvordan cylinderen havde sat sig. Men ikke desto mindre prøvede de, som planlagt selvfølgelig, at benægte, at de havde sat den, og at det var mig, der havde solgt den motoren sådan der. Og nu... Hallo? Goddag. Hvad så? Hvad så? Tager du pis på os, eller hvad? Om jeg tager pis på jer, hvad mener du? Hvad jeg mener? Vi har ikke en skid sat noget for mig stemplet fast. Nu har vi snakket med tre faglærere. Ja, prøv at høre, jeg er sådan set ligeglad, om I har snakket med PET eller Gud ham selv. Den her cylinder, da jeg pillede den af, da din veninde kom og afleverede den, der fremviste, at mens hun var her, at cylinderen det har opsat sig. Hvordan kan det lade sig gøre, når den har kørt fint? Den her cylinder og stemplet er fuldstændig smadret. Men så er det da noget lort, du har sat i. Gud, det er da ej, det er da fuldstændig sprit nyt cylinder, der kom i. Jamen, hvordan kan det være, at lade sig gøre, når det ikke har sat sig? Jamen, prøv at høre, den her fucking uærlige tilgang, den finder jeg mig ikke i. Du kunne bare få din... Uærlige tilgang, det er sgu da dig, der er uærlige. Gud, det er dig, mand. Den cylinder, den var færdig. Vi siger, du har taget røven på dem, mand. Fuck dig, din spasser, mand. Fuck dig selv, din... Jeg satte et andet cylinderkit på, og det er ikke en kunde for mig gratis, nej. Fordi det er ikke noget, jeg garanterer, at man kan varmesætte sin cylinder, og jeg så betaler for det selvfølgelig. Men som sagt er motoren kommet på et stald, og nu tager jeg lige en tur på et par kilometer. Bare lige for at fremvise, hvor stabilt og jævnt den egentlig kører. Så jeg giver den ikke fuld væde hele tiden. Jeg er klar over, lancerer staten og den danske efterretningstjeneste PET vedvarende sabotage og hetskampagner imod mig, Stig Nobel, om en lille forretning One Stop Engine Shop, aka motorbutikken.dk. I seneste er det problemstilling, som der har været med en motor, som David Frederiksen har købt på foranledningen af staten. Han har selvfølgelig fået en anden til at betale for motoren, som de har smadret med vilje. Det er, at jeg får en motor retur, efter den har været leveret dagen efter den blev bestilt. I den forbindelse bliver der ikke sagt noget om, at der var en forkert membran i. Der bliver heller ikke sagt noget om, at cylinderkittet, som der sad på et helt splinter nyt cylinderkit, det havde sat sig adskillige gange.
Og i stedet blev det hævdet, at jeg ikke skulle kunne finde ud af at putte krumtapsleje i min motorblok, og at, at, der var, at der skulle være slør i det, og det skulle man kunne se på, på blæsehjulet med variatorsiden, mens den kørte rundt. Det var hele påstanden, som der blev givet. Jeg kigger selvfølgelig på motoren og kan hurtigt konkludere, at der ikke er nogen problemer med hverken krummetab eller lejer, men herimod at cylinderkittet det er helt smadret. Og senere hen finder jeg også ud af, at det er den forkerte membran. Og hvad hedder det? I den forbindelse så tester jeg selvfølgelig det her køretøj, som jeg får retur i forbindelse med den 14-dages garanti jeg lover. Og eftersom at det her det er tydeligvis en varmesætning af cylinder, hvilket er brugsfejl af motoren, så er det selvfølgelig ikke noget, at jeg reparerer for den her kunde, som alene har købt den med henblik på at lave problemer ud af den her situation, som de selv har skabt. Her er så motoren, og i forbindelse med, at man får sådan en motor retur, og man tjekker den igennem, så tjekker man selvfølgelig, om der er slør, fordi det er jo blandt andet en af de ting, staten lige påstår, at der min krumtapsleje ikke skulle sidde ordentligt, til trods for, at jeg bruger specialværktøj, og jeg sætter min krumtapsleje i først, hvilket er den professionelle måde at gøre tingene på. Men ikke desto mindre, når man tjekker, om der er slør i en krummetab, så rokker man, eller man forsøger at rokke her på begge sider af krummetappen, og sørger for, at der ikke er noget slør. Og på den her sidder rigtig godt fast. Det kunne faktisk ikke sidde bedre, på den her motor her. Og videre testning her af køretøjet, så kan man se nu, variatorskålen kom på igen, og det hele det sidder, som det skal derinde. Og nu prøver jeg ligesom at dreje blæsehjulet rundt, så skal man kunne høre selvfølgelig, at remmen herovre, den kniger lidt. Og det er simpelthen fordi, at det er nyt, og det sidder ordentligt, og det ikke er en eller anden gammel slidt del, der er alt for løs. Og man kan også høre her, ved krummetapslejen, nu rykker jeg frem og tilbage sådan her. Der er ikke nogen mislyde. Man kan selvfølgelig høre remmen, og man kan selvfølgelig høre tingene køre rundt. Men alt i alt rigtig fornuftigt. Og jeg har lige været ude og køre en testtur, hvilket der også er en video af. Og hvad hedder det, som man kan se her, så er der masser af olie nede i slangen fra oliepumpen, som har været sat til en oliebeholder. Så det er motoren, som der er kommet retur.